Jeg elsker tøj, men jeg har sådan en kanal, der handler om økonomi. Og det kombinerer ikke helt hinanden så godt, fordi når man snakker om fashion, tøj og outfits osv., så er det ofte forbundet med forbrug. Men vi får det over i noget økonomisk, fordi man kan jo spare en masse penge på at købe tøj, og man kan også reselle det også. Men det er ikke det, vi skal i dag. Vi skal lave outfits, eller lave et outfit. Jeg vil bevæge mig ud i noget lidt anderledes. Som vi ser her på skærmen, har jeg Pinterest åben for lige at få nogle idéer. Det vi skal lave i dag, det er et streetwear. Et streetwear outfit på budget. Vi tænker lidt sådan noget, det kunne være meget populært det her med en long sleeve, en langærmet t-shirt indenunder, og så en skjorte udenpå. Sådan lidt morgenskjort-agtigt. Det kunne også være noget hugeværk. Det begynder at blive lidt køligere udenfor, så hvorfor ikke? Der er mange forskellige fede muligheder, men én ting er sikkert. Det er ikke skinny jeans, vi skal have fat i dag. Det er nok nogle rusty, baggy jeans, som måske er lidt brugt og snavset i det. Men vi må se, hvad vi kan finde ud af. Der er mange muligheder her. Jeg tænker, at jeg lige vil bruge en halv times tid på at finde nogle ting, jeg kan kombinere. Og så er det ellers bare ind på, hvad har vi? Vinted, vi har DBA, vi har Theis, Depop. Kan I huske? Tradea. Der er mange forskellige muligheder, så velkommen til outfit-videoen. Lad os hoppe ind og finde noget. 3 weeks later. Okay, som altid, så tog det meget længere tid, end hvad det skulle. Jeg tror, det er 2 uger siden, jeg startede optag eller sådan noget. Men det er lige meget. Lad os lige gå ind på Theis til at starte med, fordi jeg vil lige vise, hvad jeg har købt. Jeg har næsten fået købt alle tingene. Jeg tænker også lige, at vi skal købe de sidste ting lige her, mens jeg optager. Det første, jeg fandt, det var en skjorte, fordi jeg tænkte at opbygge det for en skjorte, som vi kiggede på det der på Pinterest. Den vibe, vi ligesom havde i starten også, som er meget populær, lidt hippie-agtigt, eller hvad siger man. Men det er jo streetwear. Jeg kan slet ikke finde ud af at udtale det. Så det første, der blev købt, det er den her boxy røde skjorte. Synes den er topfed, og den har altså nogle farver, så den har lidt kant. Det kan jeg godt lide. Rigtig vintage-agtigt. Det var det første, jeg fik den til. Skal vi lige se her. Bud på 140 kroner. Helt fint. Lad os lige komme videre. Så har jeg været på Vinted. Okay, så jeg besluttede mig for at lave 2 outfits, fordi jeg tænkte, der skal være noget at sammenligne ved. Vi skal have lidt forskelligheder også. Det er ikke nok med et. Så derfor så købte jeg en langærmet t-shirt. Ikke noget spændende over den. Altså, det tænker jeg at have inde under skjorten. Måske kan det passe, ellers kan man putte en hvid en under os, hvis det ser bedre ud. Sådan en har jeg allerede. Men det er tiltænkt med sort. Efter det fik jeg fat i dem her. Det er sådan nogle buffer-bukser. Jeg har ikke tænkt mig at bruge dem, men jeg gad godt have sådan her par. Så jeg tænkte, nu køber jeg dem hjem, og så hvis der er det andet ikke passer til, jamen, så kan jeg jo prøve med det her. Til 300 kroner. Jeg har købt, og husk, det er 2 outfits, så det er derfor, det kan være lidt forskelligt. Her en meget kontroversiel stribet beanie, som I kan se her. Jeg tror, jeg fik den til en 50'er. Det ser lidt mærkeligt ud, men I kommer til at forstå det, når jeg viser hele outfittet samlet. Fordi det er noget med farvekombinationerne, men det ligner sådan en børnehat. Vi må se. Og så hernede, så har vi helt basic, kedeligt, men effektivt forhåbentlig. Baggy jeans, H&M bukser, en eller anden polak har købt fra. Altså det er pisseirriterende, det er så dyrt fragten. Se, det koster 60 kroner, så kommer det op på sådan noget 180 kroner på grund af fragten. Så jeg prioriterer at købe for danskere, men hvis jeg ikke kan finde det, jamen, så er der ikke så meget at gøre. Vi har et par sneakers til 250 kroner, tror jeg. Ja, 250 kroner. De her Gazelle. Super fine. Total næsten som nye, skriver han. Så det håber vi på. Er der andet? Jo, fra DBA har jeg også købt noget. Skal vi lige kigge her. Jeg har også købt den her skjorte faktisk fra Timberland. Nevermind. Til 50 kroner. Også fordi vi er ved at gå ind i vinteren. Altså det er ved at blive køligt udenfor. Så den her Nike, hue, beanie-agtig. Det er mere en hue. Jeg har ikke tænkt mig at bruge den her, men jeg har nok tænkt mig at bruge den her hue. Og det kan være lidt forvirrende, fordi hvordan hænger jeg lige sammen det hele her? Og det vil jeg vise nu. Så det er de her 2 outfits, jeg har tænkt mig at lave. Vi har på højre siden her, der har jeg skrevet herude sort beanie, strikket, eller sort hue. Jeg tror altså, jeg køber en til, fordi når man kigger her, det ser ikke super clean ud. Men de her, newspaper Nike Air Max 97, de passer så rigtig godt med det her Nike logo, som man lige har top og bund. Så det kunne være, det spiller, men jeg tænker også lige at købe en sort hue for at se, okay, kan det være, det passer bedre til. Herovre på venstre siden, jeg ved godt, jeg ikke har vist de her 2 ting, men dem her har jeg, så den tænker jeg bare at bruge. Meget basic. Ellers så er der sådan en vest her, og den vibe, jeg har tænkt mig, det er lidt a la det her. I ved, så en skjorte, som er meget formelt, og et slips, og så lige tage den her udenover, så for at gøre det streety. Altså, jeg tror lidt en del af vandene det her outfit, fordi det er jo lidt udfordrende, men jeg synes personligt, det er fedt. Så det tænker jeg at gøre med det her herover. Lad os lige få købt den her, fordi jeg har fundet den inde på Vinted, så lad os lige finde ud af, hvor den gemmer sig. Her. Altså, han er ikke glad for at forhandle ham her, så det er den tætteste, jeg kunne finde på den her, som er fra CB Company og er rigtig, rigtig dyr, så det tænker jeg, den skal vi ikke have fat i. 200 kroner. Betal. Så den i hus.
Så skal vi også have fat i en hue. Der fandt jeg bare den her fra Nike. 30 kroner, og så skal jeg betale 30 kroner for fragt også, plus til købebeskyttelse. Det er jeg altså ikke glad for, men hvis vi ser herinde på Pinterest, så var det lidt det her, jeg tænkte i forhold til outfittet. Altså, den her vibe, huen giver. Og det her var lidt det, jeg tiltænkte i forhold til det Spice, skjorten skal give. Selvfølgelig er det slet ikke det samme outfit, men I forstår, hvad jeg mener, det udstråler. Vi kan også se her, for eksempel. Det er meget det der også, så en hvid sleeve indenunder, det ser også vildt ud. Og det her, det er hvad det sorte måske kan indenunder. Det er måske lidt mere kedeligt, men vi får se. Vi går også ind i mørke tider. Det er koldere udenfor. Måske passer det bedre til. Det må vi se. Betal. Boom, vi kan lige fyre den her ind, så placerer den heroppe ved siden af. Så er det sådan, at det kommer til at se ud. Håber vi. Lad os vente på, at de kommer hjem. Forhåbentlig snart. Much later. Så jeg tror, alt er blevet købt hjem nu. Jeg har lige skærm foran mig, så jeg kan holde styr på, hvad der er blevet købt. I har allerede set det, så skal vi bare lige hurtigt gå igennem det, og så prøve det på. Så vi har det, vi sluttede på. Lugter lidt gammeldags. Ser således ud. Ser okay ud. Har nogle fine nok detaljer. Ja tak. Så der også blevet skrevet virkelig god stand. 250 kroner, det synes jeg altså er helt fair. Ja. Okay, sådan en Timberland skjorte. Jeg ved ikke, om man kan fornemme den. Der er lidt meget modlys. Og nu kommer vi til noget. Også lækker kvalitet. Meget polyester, det ved jeg ikke, om er så fedt, men det kan så godt blive fint, det her. Ja. Børnehuen. Sådan en beanie. Ja. Den er ikke så stor, men det er bare med at prøve sig frem. Det her, det er fra DBA. 50 kroner for det her Nike-sæt med en Nike hue, eller beanie, som vi ser her. Og det er det Nike halstørklæde, der passer til. Den havde jeg lige glemt. Selvfølgelig de her Nike-bukser, helt hvide. De er sgu ikke særlig lange. Der har vi den. Hvad kan man sige? Indertrøje i sort. Ikke noget fancy over den. Spejler sig også i prisen. Men den gør forhåbentlig arbejdet. Ellers så er det jo den hvide indertrøje, vi skal have ind under. Det får vi se. Jeg har en pakke mere her. Nå ja, sgu da. Ej. Den er mini. Der er ikke så meget andet tilbage i videoen, end lad os prøve outfitsen på, og så skriv gerne ned i kommentaren, hvilket outfit der er det fedeste. Kan man høre mig? Okay. Det her outfit, det er på ingen måde det, som vi lavede inde i Canva. Men sætter den lige på. Det er simpelthen, hvad jeg bliver nødt til. Og det pisse jeg til den. Den skulle være 60 cm lang. Se, den mangler lige lidt her. Det ser lidt dumt ud. Den er 55 cm og målt op 60 cm. Det er præcis hernede til. Det er fucking irriterende. Og jeg kan ikke sende den retur, fordi jeg blev nødt til at vente på, at alle pakkerne kommer hjem, så jeg har de der 24 timer til at rapportere. Så kan jeg ikke få pengene. Den anden hue blev nødt til at tage på, eller beanie. Og de her, som vi købte i sidste video, passer meget bedre til at komplementere den hvide skjorte. Formelle sko, nu ved jeg godt, at jeg skal have sorte sokker på normalvis. Gør det lidt mere formelt. Og så selvfølgelig vesten, som er streety. Og bukserne, som er meget streety også. Jeg tror ikke, det fungerer. Sådan her. Videre til næste. Så det her, det er det andet fedt ikke, men en ting er helt sikkert. Den her, den er alt for lang. Så den kommer til, jeg kan ikke selv få noget at sy, men en af mine venner, Jasper, han kan sy, så han cropper den hertil. Den kommer til at sidde nogenlunde sådan her, ikke? Men jeg ved ikke lige, om det her fungerer sammen. Og generelt synes jeg, at den er meget boxy, og den her må også gerne være lidt mere oversize. Jeg synes, det er lidt failed i den her video, men det kan jo ske. Så kan vi lige se den bagpå, så den bliver cropped hertil, ikke? Så inden den her til, skriv det ned, hvad I bedst kan lide, og hvis I har noget feedback. Næste gang, der må der lige komme lidt mere styr på tingene. Det var det for denne gang.